Morten, du vinder i aften 21-19, 21-16 over Niels Christian Kaldau, en meget erfaren spiller, næsten dobbelt så gammel som dig selv. Prøv at fortælle os, hvordan du fornemmede kampen. Jamen, jeg var rimelig anspændt og meget nervøs op til kampen her, og altså, jeg vidste, at han havde en god chance for at slå ham, men jeg vidste også, at han var rutineret, og han havde nogle forskellige tricks, han kunne og sådan noget, og så det var vigtigt for mig at holde koncentrationen gennem hele kampen. Jeg snakkede med Jan Ø. Jørgensen efter hans kamp, men han ville sådan set hellere snakke om din kamp, fordi han sagde, at det var alle tiders, og han mente, at du får en rigtig god sæson. Mener du også selv det? Jamen, det håber jeg stærkt. Jeg må bare give den gas til træning, og så må vi se, hvor det fører hen. Jeg er utrolig glad for at have fået en god start her. Dejlig start på sæsonen med en sejr, og så må vi se. Jeg har mod på det, så det er godt. Hvordan ser det ud i den næste kamp på torsdag? Hvordan er mulighederne der? Der møder jeg Emil Vind, så vidt jeg ved, og altså, han ligger endnu længere op på ranglisten, end Kaldau gør, men altså, jeg tror på det. Jeg tror, jeg har en god chance. Jeg skal bare ind og spille mit eget spil, og skal fokusere på at være lidt mere afslappet og sådan lidt, så ja, det skal nok komme. Så lykke med sejren i aften, og held og lykke.